Velkommen alle sammen til vlog nummer 2. Og den her vlog, der skal jeg til Viborg. I kan se, jeg går på en vej nu. Jeg prøver at holde kameraet sådan. Ja. Jeg er på vej ind til Martin, som har været til samtale inde i Viborg. Og vi skal ind og spise noget pizza, og han skal have en durum. Jeg har tænkt mig at lave den fail nu. Den ekstra materiale til Askvin, der kom. Ja. Den Askvin nummer 9, der ikke fik en ekstra materiale. Den kommer der selvfølgelig en ekstra materiale her i. Så ja, jeg er på vej ned til bussen lige nu. Og ja, så skal jeg ind til Viborg. Der er lige en 10 km derind, så ja. Men jeg begynder at filme igen, når jeg er derinde. Og det her, det var bare en lille kort intro, så I ved, hvad der kommer til at foregå. Håber ikke, det blæste for meget, men ja, vi ses derinde. Hej og velkommen til dagens vlog nummer 2. Tættere på. Seriøst, jeg fatter ikke, at jeg gør det her, mand. Jeg virker det, som jeg er. Strip. Seriøst. Må jeg lige drikke lidt først? Kom nu. Nej. Lille smule. Okay. Lidt. Det er nok. Jeg har øvet mig på det her. Nej, det har jeg ikke. Jeg kan jo ikke drikke. Prøv at se, hvor hurtigt det kommer ud. Det er lige meget. Kom nu bare helt. Helt om på hovedbønden. Ej, for satan ikke. Gå. Det var også næsten. Ej, må vi lige se det op? Ej, fuck, Ja, mand. jeg må ikke godt se noget. Også i ører, mand. Jeg prøver bare at fortsætte. Ja, det gør vi. Fandme svært det her. Det sviner lidt. Ej, kun lidt. Jeg har tisset i bukserne. Jo. Der er ikke så meget tilbage. Bare det hele nu. Tag det hele. Kom nu. Kom nu. Det er svært at få luft, mand. Vent, det kom. Det er ikke særlig lækkert der. Det er ikke det. Nej. Og det klister helvedes til, mand. Okay, jeg er næsten færdig, mand. Ej, det var jo også. Hold kæft, en idiot. Nu spiser jeg mig noget nyt tøj på. Fuck, mand. Ej, du må undskylde, ikke om til at grine. Ej, det går sgu. Ved du ikke skal vende sådan der, ikke også? Jo. Vi skal ned og købe pizza. Skal vi? Nej, ikke pizza. Du og pizza. Jeg skal have pizza. Du skal lige så op. Det er sådan helt slimet, når man drikker det. Dagen vender tilbage senere. Ja. Martin har et spørgsmål. Prøv så her. Er det flere i dag? Og skriv lige ned i kommentarfeltet dernede, hvad der er mig? ja, hvorfor flere folk lige i dag. Og vi er på vej ned til... Hvad er vi på vej ned til? Ja, vi skal ned og købe pizza, Durum. Så... Ikke pizza. Jo, jeg skal have pizza. Så Mener det? ja. Nå, ja, vi vender tilbage, når vi har købt en pizza, og så er vi seje. Hej alle sammen, vi har fået pizza. Nu kan jeg ikke se så meget. Vi har fået pizza her. Bare ikke. Og Martin han spiser durum. Det er den bedste durum overhovedet. Og vi har fået sodavand med og sådan noget, så ja, det er rigtig god pizza. Du får lov til at filme, Martin. Du står ikke som sodavand. Hvad? Ja, slap af.
det er godt. Ej, det der krydderi, jeg putter på. Au. Prøv at se i bunden. Dejligt. Prøv kun bacon. Hvad? Prøv kun bacon. Hvad gør det? Nej. Du siger, du godt kæder kiwi. Okay. Jeg ved, jeg har bacon. Det kommer jo i en special på et eller andet tidspunkt. Det er det? Har han kommet? Jeg tror, de tænker på det. Du kan bare prøve at lade bacon. Og forestil dig det så bare. Det var sådan noget. Bare sådan noget, der er lige blevet stegt. Jamen, det her det er jo ikke stegt. Det er bare oven. Åh. Den spiser du. Samle op. Den bukser. Ja, vi sidder foran en hoved der. Det er vi ligeglade med. Ja, vi har fundet et sted at sidde. Det er... Prøv at ringe på. Det er Gitte og Lars. Prøv at ringe på. Nej, det er din far. Lars Rasmussen. Lars Løkke Rasmussen. Jeg ved godt, hvordan jeg vil åbne min. Herovre. Må jeg få et stykke pizza? Nej. Det smager så godt. Pizza. Det er ondt. Jeg tror, min duo er bedre end din pizza. Jeg tror, min pizza er bedre end din, du. Nej. Skal vi lave en afstemning? Hvad stemmer du på? Du. Det sagde du. Stemmer jeg på pizza. Yeah, fin mand. Den sidste stemme tæller mest. Den største stemme. Okay. En kæmpe mave. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror også godt, du vil spise kilo bacon. Jeg vil være med nu. Pizza med er også meget mere end du. Det er sådan en pizza skorperne, men det gør du ikke. Det er meget af den der. Fuck. Det bliver bare koldt, når man så holder det så lang tid. Ja, det er lidt godt træls der. Men shout-out til Gitte Kirk Jensen og Lars Rasmussen for at låne os deres trappesten til at spise på. Og vi skal nok lade være med at samle op efter de pølser og skænkestrøm, der ligger. Det er kun dig, der sviner. Men hvor bor de? Vi er derinde. Nej, hvor bor de? Hvad nummer? Hvad hedder vejen egentlig? Jeg ved sgu heller ikke, hvad den hedder. Derovre. Står et eller andet. Der står jo bare nummer. Hey, der, hvad hedder den der vej? Nå. Du fik ikke det bedste med. Gør det igen så. Kom nu. Vent lige. Bare gå til den. Jeg er ved at få 5 minutter. Det er lige meget, du siger, du sagtens kan spise et kilo bacon. Det er meget værre. Ja, men jeg skal også sulte for at spise det her kilo bacon, men jeg skal jo en hel dag med mad. Gå nu til den. En bid. Hvad stor bid du gør? Skal det slutte her lort? Ja, det er lige meget. Ja, pizza. Og så videre. Nummi. Kan du holde inde? Jeg skal ikke spise morgenmad. Har du? Ja, har du? Nej. Fuck, hvor er du heldig, man. Du ikke spise morgenmad. Nu skal du også spise så meget. Svær, du ikke har spist morgenmad? Fuck dig. Jeg har spist en nære. En Twix. Fuck dig. Det er det samme. Som morgenmad? Ja, som Nå, som nærefingre. Jeg har søgt salat. Skal der noget?
Nej. Du skal gå op efter dig. Du skal ikke være så barnlig. Men hvad har du så på min side? Nå. Det kan jeg ikke nå. Nej, det er slut. Ej, den film der. Jo, kom nu. Og kæft, min Prøv lige at filme det. Prøv lige at filme pizzaen. Taberen giver op. Jeg har fået morgenmad i din navn. Sige en klar, du spiser kilo bacon. Klokken er kun lige over 11, og jeg har lige spist morgenmad. Du kan ikke bacon. Det kan du ikke. Jeg sagde, at når jeg skal æde, så er bacon, ikke også? Altså, du ikke kigger på din mave, eller? Er den ikke stor? Jo, det er den. Det burde være plads ind i den. Hvor mange Cheerios har du så spist? 2. 2 tallerkenfulde. Nej, 2 Cheerios. Der var lige plads. Du må ellers samle det op forresten. Hvorfor? Det der. Hold ikke den her, vi ringer bare på. Ja. Du får lige vende den her. Så er vi nået til Martin, vi skal sidde og kigge på ham. Spise. Hvad er en bid? Jeg kunne godt spise noget. Er med salat eller noget? Ej, hvor er du klam. Hvad? Skal du smage? Nej, okay. Jeg siger nu. Nej, prøv at se, det er hoveddøren der. Og heroppe prøver vi lige at se, Nu skal vi gå der. om vi kan zoome ind. Lad mig spørge den der Lars. Det ligger en oplag. Hvordan kan man egentlig filme deres navn der? Så, ja. Vi rykker igen. Vi skal have åbnet vores sodavand. Ja, jeg pauser videoen her. Vi ses. Oh, fuck, what it is. Jeg ryster helvedes det. Så er jeg ved at være tilbage igen, og det er den samme vej, som jeg var på i starten. Vi skal se, om vi kan få ringet Martin op, når vi... eller når jeg lige får kommet hjem her og startet optagelsen igen, så ringer jeg mig på Skype, og de får ham til at stille nogle spørgsmål, fordi jeg hørte, at han havde nogle spørgsmål. Jeg ved bare ikke, om det kommer med på videoen, så vi gør det bare over Skype med lidt bedre lyd og sådan noget, så ja, det kan I se frem til lige om 2 sekunder. Jeg skal bare lige stoppe optagelsen her, og ja, så skal jeg tilbage. Ses lige om lidt. Hej alle sammen, og velkommen her til slutningen af min vlog. Jeg har jo været i Viborg i dag. Jeg prøver lige at dreje rundt her, sådan så man kan se mig ordentligt. Jeg har jo været i Viborg her i dag, og kan I se, jeg snakker med Martin. Han er der. Han er i midten af opkaldet. Men jeg har været i Viborg i dag, og jeg havde lavet en vlog. Så havde jeg været derinde sammen med Martin og spist noget pizza og sådan noget, så Martin han havde et spørgsmål her til sidst. Han svarer ikke lige nu i opkaldet derovre, men han havde et spørgsmål ved hensyn til vejret i Danmark, og hvis vi prøver at kigge her, prøv lige at vende om her. Altså lige nu der er det fint nok. Det her, det der er, okay, heroppe der er ikke så mange skyer. Prøv faktisk lige at gå hen til vinduet. Det er sådan vejret ser ud her. I nærheden af Viborg Kommune. Solen er deroppe, man kan lige ikke se den, men man kan se den skinner hernede. Det er sådan nogenlunde det, som jeg kan sige om vejret. Solen skinner ret tit her i Viborg Kommune, jeg ved ikke lige, eller i Viborg område, Midtjylland, ja. Og så hører jeg meget tit fra andre, som bor nede i Sønderjylland, det er der Malte, at vejret er rimelig dårligt, og så er det godt, at man ikke bor dernede. Nej, det vil jeg ikke sige. Men det her, det var vlog nummer 2, en dag i min sommerferie, som jeg jo har haft siden tirsdag klokken 12:20. Der fik jeg sommerferie. Og ja, jeg stod tidligt op for at komme til Viborg. Nå, ja, jeg er nok nødt til at afslutte det her nu, og jeg skal lige have renderet det.
Og så skal jeg have uploadet det i morgen. Så den her video er optaget altså dagen før I ser den. Ja, det var sådan set alt jeg havde at sige alle sammen. Vi ses, og husk at like videoen dernede, subscribe deroppe og skriv en kommentar hernede, hvad jeg ellers kan lave i vlogs. Ja. Håber at den der special var fin nok, det der ekstra materiale med X-Ray. Jeg ved godt, jeg har gjort det før, men X-Ray, ja, det smager godt. Godt nok, det var det for den her video alle sammen. Vi ses. Hej hej.